Five Hoof Study er et projekt, som Five Task Force har taget initiativ til. Five Task Force arbejder i øjeblikket med at revidere reglerne inden for Five for de forskellige konkurrenceformer. Og i den forbindelse så har de bedt os om at levere noget videnskabeligt materiale, som kan være med til at danne baggrund for, hvordan de kommende regler skal se ud for for skoning og for hove. Og det er jo ikke sikkert, der er behov for at ændre noget. En del af det er jo, at vi skal forsøge at tjekke op på, om de fungerende regler er gode nok, som de er. Altså det er simpelthen fordi, at de regler, vi har i dag, de er baseret på tradition og på bedste gæt, frem for på videnskabelige data. Der er lavet meget lidt videnskabeligt arbejde på islandske heste. Vi trækker hesten ud ved lodtrækning. Og det er et bestemt antal, vi tager hvert sted. Og så hestene deltager anonymt i det. Altså de bliver selvfølgelig udtrukket med navn, og rytterne kommer og præsenterer dem. Men når vi på et tidspunkt skal offentliggøre de her studier, så vil der ikke fremgå hverken hestenavne eller rytternavne eller ejere. Der vil ikke være nogen billeder af hestene, og der vil ikke være noget materiale, der på nogen måde kan linke resultaterne til en bestemt heste. Og vi gør det på den måde, at de her heste, de kommer ind til os på et tidspunkt i løbet af de her events, de er med til. Og der starter vi med at tage nogle billeder af hovene, som vi har til at kunne dokumentere. Og så gør vi det, at vi måler nogle bestemte ting, vi registrerer en masse forskellige parametre. Når vi er færdige med det, så går vi videre, og så tager vi nogle røntgenbilleder. Vi tager to røntgenbilleder af venstre forhår og to røntgenbilleder af venstre baghår. Og det tager omkring 20 minutter per hest. Nogle af dem har haft travlt, fordi de har haft mange heste med, og så har de bare afleveret hesten hos os, og vi har taget os af dem, og andre har været interesseret i at se, hvad der foregik, og så har de været hos hesten og spurgt ind til det undervejs, og folk har været virkelig positive og meget velvilligt indstillet over for at deltage, så det har været helt perfekt. Vi regner med at komme med de første resultater til Five-konferencen til foråret. Den plejer vel ikke lige omkring 1. marts, tror jeg, lige slutningen af februar eller starten af marts. Så det bliver deromkring. Så det er det primære i det, men det er også utrolig vigtigt for os, at vi får det her kommunikeret ud til alle hestejerne i alle Five-landene. Så selvfølgelig er der også planer om, at det her det skal offentliggøres i medlemsbladene i de forskellige lande. Udover at der sandsynligvis også bliver lavet nogle videnskabelige artikler til videnskabelige tidsskrifter. Skal I også komme med nogle anbefalinger? Ja, det håber vi jo på, at vores datasæt bliver så klart, så vi kan komme med nogle klare anbefalinger, som Five Task Force kan bruge, når de skal revidere de her regler for hove og skoning. Så det er bestemt formålet, at vi vil prøve at komme med nogle anbefalinger.